Jeg vidste, at jeg skulle gøre det kort. Så for ikke at brøle for mig, så har jeg også skrevet det ned. Og om øjeblik, når jeg ikke kan huske, hvad det var, så begynder jeg at læse. Jeg kan godt huske det begyndelsen. Den hedder 75 år. Og så bagefter 17 år. Og 17 år, det var den alder, Jette havde, da jeg mødte hende første gang. Og jeg blev lidt chokeret, da jeg tænkte på, at det var faktisk et år mindre end Liva. Og kun 3 år mindre end Karl. Og jeg var 12 år. Det er helt svært at forstå. Så vi har lavet mange år sammen, og vi har slæbet af på hinanden, vi har modificeret hinanden. Og når jeg ser, hvor dejligt hun er blevet i dag, så er jeg helt stolt af dine modifikationer. Er det dig, eller? Nej, det er min idé. Det er Pers fortjeneste. Man kan jo altid lave det selv. Så det er faktisk, vi har levet sammen med en hel generation. Det er faktisk, kan man sige, 2 generationer. Ja. Og i al den tid er der sket så meget. Vi har samlet så mange mennesker. Og i aften, alle os, der sidder rundt om bordet, han elsker dig. Vi er meget glade for dig alle sammen. Og det er grunden til, at vi sidder her. Det er ikke bare, at du er 575. Det er, at du gennem hele livet har kommunikeret og holdt sammen på os alle sammen. Ellers tror jeg ikke, at vi har været sammen her. Og så skidt med telefonregningen. Der skal dokumentation på det. Altså, det er jo ikke helt tilfældigt, at det er i Lamur. Og hytten heroppe i Lamur, det er et fristed, det der har skabt. Først for sig selv, og så siden for alle os andre. Og jeg tror, at alle her omkring, som er til stede i aften, undtagen lige Otto og Sune, har tilbragt mange herlige ferier oppe i hytten. Og alt den tid, vi har haft i hytten og ud i naturen, har været så berigende for mig. Og det er jeg da meget taknemmelig for. Og jeg synes, at hytten er noget, som formidler vores forhold til alle de andre generationer. Og nok mest til den øverste. Det er det øverste, der bedst kan lide. Vi har alle sammen været så glade for det, du har skabt der. Og nu kan jeg ikke huske, hvad det var. Så det er gået. Og så. Sådan. Skal man lige have. Og nu er det på engelsk. Ja. Nej, så det er bare lidt at sige, for jeg har tænkt, at jeg skal gøre det kort med alle de mennesker, der sidder her. og lytter til os, ikke? Der skulle jeg ikke have trækket til for meget ud. Så det, du har skabt der, det er virkelig ligesom liven, som binder familien sammen i Lamur. Og det er jeg så glad for. Det er jeg også. Og jeg vil slutte med at sige... Ikke noget med at stå og råbe hurra. Jo. Nej. Jeg håber, at den sidste ankommende også får glæde af den oplevelse, som det er. Det må du så for, hvis jeg vil. Og jeg tror, I alle sammen, det første var til at sige, godt gået ind. Det er dig, der har skabt det. Jeg har fulgt med, at det er dig, der har skabt det. Og jeg er sikker på, at I alle, som har været med omkring Lamur og omkring Jette, vil være enige med mig at sige, godt gået og tak til Jette. Yes. Skal vi bare give en skål, der skal have en ord? Nej. Ja, jeg går det bedst. Tak. Okay. På den anden ende, det er for korten betydeligt, så vi når ned på sådan et eller andet niveau, der ikke er selvstort.
Har du husket brillerne nu? Jeg tog Vi skal ikke, Ellers bliver den kort af sig selv. vi skal ikke gå tør for på teknikken. Så et eller andet ting er, her er vi igen. Her hos familien Hansen, der efterhånden nu har vundet minimum guld i afholdelse af runde fødselsdag. Ja. Hvor mange har det været til? Det er utalligt. Og i dag, så er det Jette, som, hold nu fast, blev født midtvejs mellem slaget ved Bybøl. Godt, Johan. Og her, så taler vi altså ikke om et ubetydeligt stykke levende liv. Mange år. Men, hvilket liv. Når man er nysgerrig og eventyrlysten, og ikke er bange for sin så sker der noget. Altså, hvordan kan for eksempel en ældre dame finde på at holde ferie i et rotteplaget skur, i et slumkvarter, på en losseplads, det er totalt forurenet strand, og samtidig synes, at det er vidunderligt. Min forstand rækker ikke, men med respekt er uden grænser. Frederikkes far plejede at sige, at i deres familie var der for mange høvdinge og alt for få indianer. Det problem, det findes ikke her på Jette. Her er der aldrig tvivl om, hvem der bestemmer, hvilket betyder, at alt går, som det skal. Barnet gør, som det siger. Nu er du fræk. Der er aldrig og mor har altid mange gode idéer og forslag, så det er bare at vælge. Og så siger jeg, kom i gang. For mor har det bedst, når der sker noget. Yes. Ja, tak. Og hvor Jette er, sker der noget. Det var det. Når hun ikke lige er på farten, så vælter det ind med gæster. Og døren her, den er altid åben. Og jobbet som allerbedste bedstemor, det skal jo også passe. Altså, lad os derfor hylde Jette for hendes fantastiske gå-på-mod og altid offervillige indsats til at sørge for, at vi alle sammen har det godt. Vi bliver jo nødt til ligesom det. Nu skal der synges. Nej. Vi skal synge, Per vil synge. Tak. Mange tak. Jeg vil godt synge for jer bagefter, men Det synes jeg var en noget bedre idé. Nothing that I meant to do. But I think the exercise that I would like to impose on everybody is to say something that they know Jette for, or what they think Jette stands out above anybody else in the world. And I'm sure everybody has something to say, and I would be the first one to say. I'm not in an easy position. I'm just a daughter-in-law. You screwed from the beginning. But I would like to say to Jette two things. First of all,
produced and educated this fantastic person that I'm living my life with, and like to very officially thank you for it. And I can see how much he has from you, how much he loves you, how much he is fascinated by you as a couple, how much he is trying to transmit the same to our kids. It's work on everyday basis. I'd like to say also how great it feels to have somebody next to me that feels secure. He feels secure thanks to you. Whenever something happens, whenever we are in trouble or we're in happiness or something exciting is happening, he always says, now I'm gonna call my mother. And this is basically 10 minutes after the things are happening. It's not even as fast as I call my parents, and I can tell you, I call my parents and my brother very, very fast. I think that Soren is an absolute fascinating creature. Something that you so much contributed to. And yet you don't realize how much he loves you in everyday life, how much he expresses it. The second thing I would like to say to you is that that you so much managed to transmit it to the kids, and I don't know how you did it. But we can be in Singapore, we can be in Thailand, we can be in the United States, and if you ask them, where would you like to be now? They would always say l'amour. That's a real compliment. Isn't this crazy? Yeah, it's nice. And it's true. Yeah. I think it's beautiful, and I thank you very much for love that you transmit to this place, the nature, the family, keeping in contact, getting everybody together, irrespective of where they come from, what they are, the age, the culture, the country, the language, whatever. You reunite everybody together, and I thank you very much for it, because in our family that is so much dispersed everywhere, this is a key element. You keep it together. Thank you so much. Thank you, Ola. For a long speech, that was quite good.